I foråret 2021 var der en bekymret nabo, der ringede til Rundetårn og spurgte, om vi godt vidste, at der var nogen, der skar i det gamle tårn. Vi takkede hende for omsorgen og sagde, at det vidste vi skam godt. Faktisk var det os selv, der havde bedt dem om at gøre det. Og bare roligt, sagde vi, de er ved at forny de 2 bygningstavler, der flankerer porten til Rundetårn. Det var 2 tavler, der efterhånden havde hængt der så længe, så det ikke var til at se, hvad der egentlig stod på dem. Og ikke kun fordi deres indskrifter stod på et svulstigt renæssancelatin. Lige præcis de her indskrifter rummer spændende oplysninger om Rundetårn og den sammenhæng, som tårnet indgår i. Men tavlerne gemmer også en interessant historie i sig selv. En historie, som jeg vil tage jer med igennem, når vi nu går ind i Rundetårn og videre ud i Kongens København for at prøve at travle op, hvad der ligger bag de fornyede tavlers gyldne bogstaver. Jeg har taget jer med ind i det her lille, lidt hemmelige rum, fordi det er her, vi opbevarer en del af Rundetårns astronomisk-historiske samling. Det er ting og sager, der relaterer sig til tidlig dansk astronomi og Rundetårns historie, og selvfølgelig også tavlernes historie. Så vi skal have fat i en gammel bog her i pengeskabet bag mig. Det er en bog, der er skrevet af en, der hedder Peder Resen. Og det er sådan en samling af alle Københavns inskriptioner. Det er simpelthen det, der er titlen på den. Inscriptiones Hafnienses, de københavnske inskriptioner. Og der er altså også noget fra Rundetårn. Smukt stik her, hvor tavlerne ikke er med, fordi de er gemt bag Regensens tag. Bygningstavlerne var det ikke til at begynde med. De kom først til sidenhen. Den her bog, den er fra 1668, og hvis man så kigger på den fulde ordlyd af tavlerne her, Porte Turis, porten ind til tårnet, så kan man se, at det står skrevet sådan ud i et her. Og det slutter med, at der står, at Frederik den 3. fuldendte Trinitatis-komplekset, som bestod af Rundetårn med det astronomiske observatorium, Trinitatis Kirke, og så ovenover det universitetsbiblioteket, at han fuldendte alt det i 1656. Det er nu ikke helt rigtigt, det var først i 1657, men vi har altså det her årstal 1656, som står på tavlerne, og så har vi bogen her fra 1668, hvor tavlernes inskriptioner er opregnet. Så et eller andet tidspunkt imellem de 2, der er Rundetårns bygningstavler blevet til. De må have taget sig smukt ud til at begynde med, og så senere er de blevet slidt noget af vejr og vind. Men for at få en fornemmelse af, hvordan det oprindeligt har set ud, så vil jeg tage mere ned til et andet af Christian IV's bygningsværker, nemlig Børsen. Børsen er fra 1620'erne, og i modsætning til Rundetårn, så nåede Christian IV her at sætte en bygningstavle op fra 1624, som skinner funklende ud mod byen, og hvor man også kan læse, at Christian IV har indviet Børsen til Faderen og Sønnen og Helligånden, altså præcis den samme kristne treenighed, som også Trinitatis-komplekset er indviet til. Men altså, tavlerne på Rundetårn var jo altså som sagt, før de blev fornyet, sådan temmelig gråt i gråt, og slet ikke ligesom det megen guld, som man kan se på den her latinske inskription. Og derfor så inspireret af blandt andet den her tavle, men også andre tavler fra perioden, der bad vi konservatorerne om at kigge dybt i bogstaverne og se, om de kunne finde rester af forgyldning. Og ganske rigtigt, på bunden af bogstaverne, der var der spor af bladguld, som gjorde, at vi fik lov til også at forgylde de nye tavler, så de funkler. Der skete også mere dramatiske ting i de mange år, hvor bygningstavlerne har hængt på Rundetårn. Og for at få hold på den historie, så vil jeg tage jer med hen og grave dybt i arkiverne. Her på Københavns Stadsarkiv, der er der hyldemeter efter hyldemeter af arkivalier, der fortæller om Københavns historie og også om Rundetårns. Og noget af det findes i den kasse, som vi har fået lov til at kigge i her.
indkommende sager fra 1805 til 41, hvor der ligger en redegørelse, som kan gøre os klogere på, hvad der skete med Rundetårns tavler. Fordi en af dem faldt nemlig ned på et tidspunkt. Der skulle være et promemoria fra 1807. Her er den. Det er skrevet af Københavns stadsbygmester, og der står der så, at over indgangen til tårnet indsættes en ny sten med inskription i stedet for den udfaldende. Der står ikke, hvornår den ene tavle er faldet ned. Men 1807, det er jo der, hvor briterne bombede København og skød til måls efter Rundetårn. Og man kunne få den tanke, at der måske var en forbindelse mellem de her to ting. Men den her skrivelse, den er fra maj 1807, og bombardementet fandt først sted i september 1807, så det har ikke noget med hinanden at gøre. Men det er derimod formentlig eftervirkningerne af bombardementet, og det med, at byen skulle bygges op igen, der har gjort, at det tog temmelig lang tid at få Rundetårns bygningstavle på plads igen. Det er en historie, som jeg vil fortælle, når vi vender tilbage til Rundetårn, og til et ikke helt almindeligt sted i Rundetårn. Nede under Rundetårn, der ligger der en lille kælder, og det er altså den, vi er kommet ned i nu. En gang så blev den brugt til at samle skidt og møg fra Rundetårns 2 oprindelige lokummer, men alt affaldet, det er altså blevet tømt sådan næsten da, og i stedet for så bliver rummet brugt til at opbevare afstøbninger af elementer fra porten til Rundetårn. Blandt andet selvfølgelig også bygningstavlerne, som vi har afstøbninger af i hele 2 versioner her bag mig. Det er lidt svært at se, men det var vist nok den oprindelige tavle, som den her er en afstøbning af, der faldt ned i 1807, og så varede det altså 10 år frem til 1817, før at den kom op igen. Man havde ikke så mange penge, så man overvejede, hvordan kunne man gøre? Man kunne måske lave den i træ, foreslog man, eller man kunne forkorte indskrifterne på begge tavler. Ingen af delene blev dog heldigvis til noget, og i stedet for så var det altså den fulde ordlyd, der kom op igen. Og det er det også på de tavler, som vi har sat op her i foråret 2021. Så flotte ser de ud, Rundetårns nyhuggede bygningstavler, og så endda på en nypudset baggrund. Nu kan man virkelig læse, hvad der står, hvis man ellers kan det her højstemte renæssance-latin. Men så kan man læse, at der på en af tavlerne står, at det var Christian 4. selv, der lagde grundstenen til Rundetårn og dermed Trinitatis-komplekset den 7.7.1637. Det passer godt nok ikke helt, for Christian 4. var ikke i byen den dag, men det viser, hvordan man gerne har ville forbinde byggeriet til kongen. Man kan også læse cum veterum magnificentia certantem, at Trinitatis-komplekset skal kappes med oldtidens pragtbygningsværker. Og med de nye tavler, med de gyldne indskrifter, der må man sige, at hvis det ikke har gjort det før, så gør det i hvert fald nu.